Når du har åbnet Google Maps, vises din aktuelle placering automatisk med en markering på kortet. Du behøver ikke selv indtaste noget eller vide, hvor du befinder dig. I Google Maps har man adgang til flere funktioner ved tryk på menutasten. Eller ikonerne på kortet. Ved at trykke på knappenålsikonet kan du finde restauranter, attraktioner og tankstationer med mere i området. Når du vælger eksempelvis restauranter, får du en oversigt over spisesteder i nærheden. Hvis du vil besøge en af restauranterne, trykker du på beskrivelsen af den, du er interesseret i. Du får nu alle tilgængelige oplysninger om den valgte restaurant. For at få en rutevejledning til den valgte restaurant, vælges ikon for rutevejledning. Herefter trykkes på Hent kørselsvejledning. Vælg herefter den ønskede transportform. Vi vælger til fods. Og får nu en rutevejledning i tekst. For at se den grafiske rutevejledning, trykkes på map-ikonet. En anden mulighed er at søge direkte i Google Maps søgefelt. Søg for eksempel på Nikolaj Biograf. Og vælg den ud fra søgeoversigten. Tryk på placeringen på kortet. Og du får nu alle tilgængelige oplysninger om Nikolaj Biograf. For at få en rutevejledning til Nikolaj Biograf, vælges ikonen for rutevejledning. Tryk herefter på Hent kørselsvejledning. Vælg den ønskede transportform. Du får nu rutevejledningen i tekst. For at se den grafiske rutevejledning, trykkes på map-ikonet.